Så nu starter vi at male. Ja. Tag en grundmaling. Hvad laver du? Sådan der. Er det sådan, laver? Jeg laver en mal. Skal vi ikke lægge dem herover? Jo, men jeg laver andet maling. Okay. Sådan. Er den vej? Der bruger jeg. Ja. Nu skal jeg lave en træ. Jeg skal først putte en sort. Shit. Okay, nu har jeg brugt mørkeblå. Nu skal jeg bruge disse blå. Og nu skal jeg bare lægge blå, så er jeg færdig. Sådan. Nu skal jeg farve. Er du allerede begyndt? Mireille, hvad er det, man laver? Er det først, men skal du måske man lave det? Det der er det bedste. Du skal male det bare. Hvordan du lyst til. Hvad skal jeg lave? Jeg må lige tænke. Jeg skal først starte med træ. Så. Jeg laver bare en sådan en, der regnbue. Så bagefter så skal jeg putte blomster på den. Blomster? Ja. Jeg skal gøre min ume. Der er så lidt. Så tager du med den her papir. Ej, hvad gør du? Du skal først have, at den skal stort blå væk. Hvad er det stort? Ja. Og den der. Så meget. Sort, jeg lavede. Så er jeg færdig. Jeg skal lige lave mere sort her. Okay, jeg maler den blå sådan her. Grøn. Sådan der. Nu skal jeg bare lave de her sådan. Og jeg tror, jeg vil også gerne bruge en anden farve til at male den. Du må godt prøve min grøn. Jeg tror, jeg vil Oh my god. Jeg tror, jeg skal bruge... Den der fordi... Den bliver mørkegrøn. Jeg er færdig. Er du? Og jeg skal lige vente til den bliver tør. Okay, nu skal jeg gøre det med det. Ja, det er færdigt. Okay. Så skal jeg male de her. Så bliver det rød. Min lille bror har lavet meget flot træ. Nu bruger jeg orange. Nej, vent. Men skal være mere gode i den her i den ene. Okay, nu skal jeg putte gul. Nu har jeg puttet gul. Okay, nu skal vi lave blomst. Men din blomst kan godt være god med ret. Jeg er sikker på det. Jeg tror, jeg skal have lidt mere maling på. Nu skal jeg også have...
Måske orange også. Så hvid. Keep moving. Jeg vil nu putte lidt blå ind i den her. Blå. Jeg er sikker på, at den skal være god. Den her er træer så meget god. Sådan der. Sådan der. Okay. Okay, så skal jeg... Vi kan prøve at gætte, hvad er det, jeg tegner nu med blå. En himmel. En sky. Nå, en Himmel. ja. Okay, nu tegner jeg... Nu tegner jeg blomster. Jeg er sikker på, at den skal også være god. Jeg tror også, at den lille træ er også god. Efter jeg skal lave skyer, og himlen, ja, og så skal jeg lave nogle blomster. Men skal der ikke være sol? Du er ret. Blåen inde i den, der skal også være blå. Nej, solen, den skal være sådan her. Men først skal du tage solen, for det blå og gule blander sammen, så bliver det til en grøn farve. Ved du det? Ja, det bliver lidt lang tid siden til mig også. Nu skal jeg have gul. Jeg skal have Er der sort. nogle gul? Har du aldrig brugt guld? Jeg skal ikke have sol. Den var lidt tæt på. Den er sgu nej. Men den er lidt sådan her ting. Den kan jeg tegne. Nej, jeg skyer ikke med det. Tusind Mirai. Din blomster er så stor. Den er så flot. Den er også flot. Jeg skal tage sådan her en lille blomster. Der var også brun. Om du brugte sort. Jeg skal lidt mere blå. Så lidt. Har jeg det meget. Og skyer, man skal også lave meget. Jeg kommer til at lave så meget. Jeg skal bruge. Så lidt. Jeg rørte grøn. Gå væk, grøn. Endelig gå grøn væk. Sådan.
Kaj, prøver du at lave en kæmpe blomster? Ikke så meget. Hvad siger du? Kig, det er så... Åh. Det er så svært. Jeg blander guld og grønt sammen. Jeg skal gøre Det bliver sådan en, der farve. Jeg skal gøre min umage. Det er samme farve stadig. Der skal der være blande lidt med sort farve med grønt der. Så. Måske lidt mere grønne. Det var lidt let, som jeg til. Det skal være sådan en styret. Sådan her. Og så skal jeg lave... Vi går af den her. Jeg skal gøre mit job. Så meget. Jeg er tæt på at være færdig. Og de er alle de skyer. Jeg er færdig med min. Jeg venter til min lillebror skal være færdig, så skal vi sige, kan I godt mest lide min eller mest min lillebrors? Chinas. Mangler de. Og så når hvis jeg laver det, og så kan du godt lave mig nogle fugle. Okay, jeg kan godt. Tak. Okay. Er der nogle sorte, der står der? Jeg kan godt lægge dig en fugl. Okay. Du kan Det kan være tre sådan her, sådan her, sådan her. Okay, jeg kan godt gøre det. Der er skråt her. Jeg kan godt. Og flytte den. Du tegner. Er det sådan, man tegner? Sådan der, ja. Den her, den ligner M. Ja, det er sådan der tegnet. Hvad laver du? Ja, det. Okay, Anne. Put the button. Okay. Tag din også op. Tag din også op. Blomster her. Det der prikker også en gul og sort og grøn. Så er der farve på. Dem er grøn og så mørkeblå. Jeg har bladet dem sammen. Så vi sætter sin egen. Kig, de her, det er sol. De her, det er træ. De her, det er græs. De her, de er blomster. De her er fugl. Og så sin træ.
Det er meget flot. Ja, men så smager god bedre. Min ret eller min? Så I siger det bare. Ja. Farvel alle sammen. Farvel. Farvel.